Øjeblik. Vi står her med Jonas fra Landsbyskolen, og I er bagud 2-0 her i pausen. Hvad har I snakket om i pausen? Vi har snakket om forsvarsmæssigt. Vi skal være meget mere, vi skal tænke os meget mere om. Ikke nogen dumme bolde. Løb på hinanden. Spil sammen, og så to mere på den, når vi kommer op her i en gang. Og så er jeg sikker på, så kommer vi op til vores 2-mål. Okay, tak skal du have. Det er sikkert. Hej. God dag.